50 spillere, og den sidste, der forlader den her ø, vinder 1.000 kroner. Vi har lige udgivet helt nye bamser i vores shop, men du skal skynde dig rigtig meget, inden der ikke er flere tilbage. Der er link i beskrivelsen. Server åben for alle spillerne. Lad dem ud. Sådan der, på lige at se, hvordan de alle sammen bare tonser rundt omkring. Og der er allerede nogen, der faktisk er ude i PvP-stedet. Vi har simpelthen valgt at gå ud i PvP-stedet. Jeg tror ikke, de slår hinanden. Jeg ved ikke, om de ved, at de kan slå hinanden herude, for der er ikke nogen, der har prøvet på det endnu. Okay, han slår efter mig. Oh, han slår efter ham. Prøv lige at se, hvordan folk miner hernede. De har bare fået tools og alt muligt, og så er der sådan en mine her. Wow, okay, der er et problem. Ej, folkens, øen falder. Prøv lige op, hvad det er. Alt sandet falder ned. Ved du hvad, øen smuldrer, det er okay. Jeg synes ikke, der er nogen, der er over i det her PvP-sted. Skal jeg ikke for sjov prøve at TP alle? Åh, oh, der er faktisk en over. Skal jeg ikke for sjov? Åh, oh, der er faktisk en anden. Lyl er her, og der er en, der, Lukas er der. Nej, Lukas, nej. Lukas døde, bror, da Lyl var her. Nej, Lyl. Okay, der er nogen, der gerne vil hakke træ. Det er et problem. Vores træ smutter. I ved godt, træ er det eneste liv, I har. I er på en øde ø. I har træer. I burde nok ikke hakke dem, fordi ellers så tror jeg ikke, at I overlever særlig længe. Hej, Fatbricks. Åh, oh, du har en ovn der. Nej, der er nogen, der har set en ovn. Okay, det er et problem. Men hvis man går herned, så er der faktisk også et hemmeligt sted. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har været hernede. Prøv lige at se det her. Der er lava hernede. Jeg ved ikke, om der er nogen, der er faldet. Hej, Ghost Rock. Kan du lige hoppe hernede eventuelt? Jo, kom nu. Du kan godt det. Bare lige. Er der nogen, der har fået gode ting ved at mine de her? Der er ret meget guld. Folk har fået pickaxes, men er der nogen, der har fået armor? Fordi armor er jo kæmpestort, hvis man skal overleve i PvP-minen. Ved du hvad, jeg tænker faktisk for sjov. Vi lige prøver at TP alle herover. Sådan der. Nu kommer alle over i minen. Og alle over i, hvad hedder det her? PvP-sted. Er der nogen, der dør? Der er ikke nogen, der dør. Der er ingen, der har lavet et skjold. Det er faktisk meget godt. Og så er der jern der. Desværre, du kan ikke mine noget, når det er inde i PvP-stedet. De ødelægger alle de her. De ødelægger minen. Okay. han fik den ned på sig selv. Det er uheldigt, Magnus. Vi skal have shrinket øen. Er der ikke en form for møde hernede? Eller hvad sker der? Jeg står bare altså, om man kigger ned i en tom mine. Nå, men vi skal have shrinket minen. Eller nej, vi skal ikke shrinket minen. Vi skal have shrinket øen. Så, server, shrink øen. Kunne se, nu bliver øen shrinket. Så øen bliver lidt mindre. Åh, oh, der er en person, der er tæt på. Øen bliver mindre. Åh, oh, det var tæt på. Okay, du skal ikke hoppe mange skridt længere ud, og så falder du. Lad os sige det sådan. Hej, Fatbricks. Skal du lige skubbes? Ja. Men vi har for eksempel Sander dernede, ikke? Og hvis jeg skriver skråstreg troll Sander, så kan jeg vælge mellem alle dem her. Og jeg kan troll ham på lige præcis den måde, jeg har lyst til. Jeg kan for eksempel skrive burn. Og lad os se her, hvor er Sander? Sander, han er der. Kig efter personen, der brænder. Okay, men han overlevede. Hvad så, hvis vi tager Pingu? Og så fjerner vi den ting, Pingu har i hånden. Åh, din økse ligger der, Pingu. Nu fik jeg din økse. Ej, det er også uheldigt, Pingu. Du smed din økse. Ja, men nu er det min. Tusind tak. Undskyld, hvad sker der her? Er det sådan en hemmeligt minecrew, jeg lige har fundet? Er I gang med at lave en hemmelig tunnel? Det synes jeg er super fedt. I fortsætter bare. Tak for svampen. Jeg har en idé. Hvorfor er der lige pludselig så mange herinde? Vent, jeg tror, de har formet et team. Jeg tror, der er begyndt at forme alliancer herinde. Fordi alle dem her angriber ikke hinanden, men de angriber andre udefra. Åh, der er begyndt at forme alliancer. Jeg kan lide det. Men de skal ikke have. Altså, jeg kan jo troll folk, ikke? Så jeg tænker, at dem, der er alliancer, de skal også trolles en lille smule mere end de andre. Vi startede med at have 60 spillere, og nu er vi nede på 50 spillere. Så der er lidt færre. 49, mener jeg. Der var en, der døde der. Der står så mange her og gerne vil have den her mine. De står og venter på en resetter. Men hvad nu, hvis jeg lavede det hele om til lava i stedet for stone? Så tror jeg, mange af dem fik et chok. Så er vi klar? Lav den om til lava om 3, 2, 1. Sådan der. Så der er lava. Folk brænder. Nej, der er en, der er døde. Der er en, der er døde der. Og der er to, der gerne vil op. Ja, så er det mindre fedt at være og gerne vil ned og mine. Okay, server, du må gerne lade om til sten alligevel. Det var min fejl. Sådan der, I kan få lov at mine. Åh, vent, hvad nu hvis den bliver lavet til lava igen? Hvad hvis den bliver lavet til lava igen? Vent, prøv at lave den om til lava igen. Prøv gerne nu. Så er der så mange der. Nej, det er sådan. Hvor mange døde der? Nej, hvor mange døde seriøst der? Nu tror jeg faktisk, skal være mere på pas, når de bare begynder at mine. Vi har nu kun 40 spillere tilbage, så det begynder at blive lidt mere indsnævret. Og nu er der to folk, der åbenbart har lavet en eller anden form for alliance heroppe. Hvad nu, hvis jeg lige tager den her flinten stivet, og så sætter ild? Ja, så er det uheldigt, hva'? Det er jorden brændt. Det er meget varmt sand. Åbenbart. Solen står meget højt, så det brænder meget heroppe. Ham der Holt der, ikke? Han godt tåler at blive trollet lidt. Hvis du nu for eksempel giver ham en vandspand. Hej Holt, tag den her vandspand. Yep, det var en vandspand. Og så nu troller jeg ham. Jeg launcher ham op i luften. Så skal du bare lande den. Du skal bare lande den, Holt. Bare rull, du har den. Han havde den. Seriøst, lande han den. Nej, hvor vildt. Okay, Holt. Du vil holde den der vandspand. Det får du lov til. Undskyld, Holt. Du kan ikke være heroppe hele tiden, okay? Whip. Farvel. Han landte den igen. Nej, Holt og hans vandspand. Altså, den har reddet ham rigtig meget, Holt. Det her PvP-område bliver ikke brugt. Hvad nu, hvis jeg blokker det hele af, og så spawner alle herinde? Jeg har nu lavet en ring rundt om det her PvP-sted her. Så hvis jeg nu TP'er alle herover, jeg TP'er dem hertil. Sådan der. Lad os nu se, hvor mange der i PvP-stedet overlever det her. Oh, what? Folk hopper hurtigt ud. Okay, det er for sindssygt det her. De vidste bare lige, hvordan de kom ud. Magnus, du er inde i PvP-stedet. Hvorfor dræber folk ikke hinanden? Måske er det fordi, det handler om 1000 kroner. Det kan være, at folk gerne vil være lidt mere flinke. Jeg ved det ikke. Der er nu kun 24 mennesker tilbage på hele øen. Det er gået ret hurtigt. Men jeg tænker måske, at vi giver dem nogle gode ting. Så hvis jeg laver den her mine om til kun diamond, så tror jeg, alle bliver glade. Så er vi klar? Server, lav mine om til kun diamond. Det bliver for sindssygt. Prøv lige over, hvad det der.
Prøv at overveje, nu er det bare kun diamonds, folk og stone tools. Oh, der er en, der har en iron. Der er en, der har en iron and pickaxe. Han bliver sindssyg. Nej, det er net. Net har en iron pickaxe. Okay, folkens. Der er en, der har diamond chestplate. Koal har en diamond chestplate og diamond økse. Ej, folkens, herovre, der er et møde. Jeg ved det godt, men der er diamonds derovre. Hallo, har I lyst til at være med til diamonds derovre? Vi har nu Terraclist derovre, ikke? Og jeg kan troll ham ved at droppe alle hans items på jorden. Prøv at se. Okay, han havde så godt nok ikke særlig mange items. Okay, jeg tænker, I har fået nok diamonds nu, så jeg vil lave den om til normal sten nu. Men prøv at se Koal. Han har fået fuld diamond gear. Okay, det var godt nok OP det der. Hvorfor er der ingen af andre, der har fået nogen ting? Men jeg tænker faktisk, det er ved at være tid. Koal og Doxy, de har godt gear begge to. Så hvis nu, at jeg sætter dem begge to op mod hinanden i en 1v1 i vores arena. I det ene hjørne har vi Doxy herover med ret meget diamond. Og i det andet hjørne, der har vi Koal herover også med ret meget diamond. Og de skal nu kæmpe mod hinanden. Jeg er ret sikker på, at de faktisk er et team. Men nope, teams på øen her, det går ikke. Server, fjern, ulyd og lad kampen begynde. Sådan der. De gør mok nu. Doxy og Koal. Og det er ikke noget med at lave en eller anden venskabelig noget, hvor vi ikke dræber hinanden. I skal gøre mok. I skal dræbe hinanden. Der er ikke nogen, der kommer ud herfra, før de dræber hinanden. Ja. Jo, I bliver nødt til at dræbe hinanden, ellers så dræber jeg begge to, okay? Det er en af jer, ellers så er det jer begge to. Ellers er det begge, som ryger. Så. Han lægger alt. Hvorfor lægger han alt? Doxy? Nej. Han giver den til Koal. Han giver den til Koal, simpelthen. Nej. Doxy, du gav den gratis til Koal. Okay, Koal er nu med videre. Tillykke, Koal. Du kan nu komme ind på øen igen og fortsætte kampen om 1000 kroner. Det var ret sindssygt at Doxy det der. Der er også en anden, der er fuld diamond. Mr. Spypulse, hvorfor hedder han? Seriøst, kan du ikke finde et andet navn? Annette TV, hvad har du gang i herovre? Du ikke har med smelt et stykke jern. Jamen, det er super, Annette. Hvis vi lige hurtigt troller Annette, for eksempel ved at droppe alle hendes ting. Yep, hun har alle sine ting dernede. Okay, hvad nu hvis vi lige hurtigt fjerner alle tingene dernede til? Så Annette, din ting ligger på gulvet. Så kan alle bare tage dem nu. Du kan bare tage mig om 10 sekunder, så der er hun nået lige at tage dem alle sammen. Okay, der var nogle andre noget flyttet. Men jeg tænker faktisk, vi skal have en 1v1 igen. Just Sane og Annette. Vent. Annette er død. Okay, det er selvfølgelig... Okay, bare glem det. Annette bliver ikke den næste, der skal pp. Hun er der ikke mere. It's Combo.dk. Du har en diamond chestplate. Det er måske en lille smule unfair. Du har en meget, rigtig meget diamond, og du har kun en chestplate. Du kan lige få lidt mere her. Værsgo. Server, løft sløret. Eller hvad det hedder. Come on. Du har en stenøkse, Just Sane. Du har et diamond svær. Du har et skjold. Det er måske også... nej, Just Sane, du løber. Du skal kæmpe. Du skal kæmpe, Just Sane. Du løber. Jeg kan mærke, at når folk løber, så kommer de altid til at dø. Jeg ved ikke, om det her er tæt. Du spammer også lidt. Jeg tror ikke, at han har en særlig god chance for at vinde den her. Et combo pp. Du laver ret mange gode komboer. Men har du den? Okay, jeg ved ikke, om det vinder det. Nej, det gjorde det ikke. Tillykke, et combo. Du fortsætter nu kampen på øen. Nu er der kun 15 mennesker tilbage på øen. Og øen er ret stor, ikke? Så vi skal have den shrinket en hel del. Server, shrink øen. Lad os se, hvad der sker. Sådan der. Øen begynder stille og roligt at shrink, så jeg tror, folk har måske en lille chance for at nå at gå ind på midten. De fleste er også ind på midten, men vi vil ikke have nogen, der er ude. Og jeg tror også, mine ryger nu her. Prøv lige at se, hvor lille øen allerede er blevet. Det her, det er altså, det er perfekt, det her. Så, nu er der ikke meget ø tilbage snart. Pingu, du skal passe på. Pingu, øen shrinker bag dig. Pingu, du skal nødt til at løbe nu, Pingu. Ja, han kigger på mig. Jeg ved ikke, om det er en god distraktion eller... Pingu, øen shrinker. Pingu. Nej. Pingu, nej. Du kiggede på mig, og så døde du, fordi øen shrinkede så meget. Der er nu kun 7 spillere tilbage på den her ø om 1000 kroner. Og det synes som om, at de har en eller anden form for fest her. Og det kan vi ikke have. Der er ikke fest på en ø. Død og ødelæggelse, det er det, der sker på en ø. Jeg tænker, vi skal have en igen. Victor her og Ivan Alting. Jeg kan tjekke, hvad de har i deres inventory. Og Victor, han har en cobblestone block og en jungle plank block. Og så ser jeg, at Ivan Alting, han har et diamond svær. Så for at gøre det lidt mere lige, så tænker jeg også, at vi giver ham herover et diamond svær. Og så Ivan løber rundt med sin pickaxe. Skal dræbe ham. Ivan, det er frem med sværet. Sådan der. Og Victor, så er det nu en 1v1 til døden. Til døden. Victor, Victor, han var smart og timede sin angreb. Og han vandt. Tillykke, Victor. Jeg skal være ærlig at sige, jeg ved ikke, hvad der foregår heroppe. Undskyld, guys. Er I sikre på, at det her er nogen god idé? Du står deroppe, Noah. Jeg tænker godt lige, vi kan troll ham en lille smule. Hvis jeg launcher ham op i luften, så skal han bare lande i vand. Jeg tror, der er masser af vand. Du skal bare lande i vand. Der er vand lige der. Nej, han landede på en stenblok. Han landede på den ene stenblok. Han skulle bare lande lige der. Nej, Noah. Ej, det er også uheldigt, Noah. Der må jeg sige, det var lidt din egen skyld. Du landede på den ene stenblok. Der var så meget vand. Jeg skal lige prøve noget. Den her, den hedder Look Random. Og den har jeg lavet på It's Combo. Undskyld, It's Combo. It's Combo. Jeg kigger lidt mærkeligt rundt, It's Combo. Er du okay? Er din nakke okay? De så hinanden. De kæmper. Det kunne nærmere gå galt, det der. Han stod lige midt ind i PvP-stedet, og så lavede den en trollbomb. Dragkiller. Hvis jeg nu launcher ham rigtig højt op i luften. Sådan der. Dragkiller, så skal du bare ramme vandet. Du bare ramme vandet, Dragkiller. Du har den. Han ramte lige præcis den ene blok. Okay. Du bestod Dragkiller til lykke. Men jeg tænker faktisk, vi skal have gjort øen en smule mindre. Faktisk en stor smule mindre. Sådan der. Det sker nu.
Øen bliver stille og roligt shrinket. Øen bliver mindre og mindre. Og ser lidt ø der tilbage nu. Alle de fede ting, der engang var på den der ø, de er alle sammen væk. Overvej lige, hvor lille den her ø nu er. Undskyld, Kristi. Kristi, hvad har du gang i? Det er ikke sådan, det foregår. Du kan ikke bare blokke op på den måde. Jamen, ved du hvad? Jeg tror faktisk, du skal i en EV'en. Og jeg tænker, at den er mod dragkiller. Sådan der. Og ved du hvad? Jeg har faktisk en lille troll til dem. Fordi nu skal vi i EV'en, ikke? Og så tænker jeg, at det vi gør, det er, at vi siger dragkiller. Og så fjerner vi, dropper det item. Prøv at se. Han dropper sit svær, og så dropper vi også helt den anden svær. Nu kæmper de begge to uden svær. Nej, hun samlede op. Okay, de samlede begge to op. Oh, hvordan bliver det? De spammer begge to. Oh, det synes jeg om. Kristi har nogle flere hits, men dragkiller har nogle gode crit hits. Oh, dragkiller vandt. Hvad er det, jeg kommer tilbage til? Hvad er det for en ø? Der er kun 4 mennesker tilbage på den her ø. Jeg tænker, vi shrinker øen endnu mere. Det er bare med at finde midtpunktet. Oh, det er mindre. Prøv lige at se, hvor lille øen er indtil videre. Prøv lige at se den her ø. Jeg tænker, vi skal have en 1v1, fordi der er kun 4 tilbage. Det er kun fair, at de to gode får en duel mod hinanden, og de to dårlige gør. Så Combo og Koal, I skal nu i en 1v1 mod hinanden. Sådan der. Og inden vi går i gang, så tænker jeg, at vi siger, den her, der hedder anti-cheat, og på den anden, anti-cheat. Sådan der, de bliver begge to. Prøv at se, de falder begge to tilbage. Det er det, der er en form for anti-cheat, der er de begge to. Prøv at se, de bliver begge to sådan hele tiden rubberbandet tilbage. Oh, nu står de bare stille. Det er smart. Det er faktisk meget smart. Oh, jeg tror, et combo er færdig. Og Koal, du må også være færdig nu. Du kan ikke bare stå i en anden normal. Sådan der. Oh, et combo har den. Nej, Koal. Koal er blevet ramt. Men de bliver ikke ramt. Oh, Koal, du har fået mange slag på dig. Nej, Koal. Et combo ramt. Hvorfor er det her så tæt? Hvorfor er det her så lyst og tæt? Hvem der? Men mindre. Koal vandt den. What? Jeg føler, det der må have været så tæt. I den her kiste har jeg lagt rigtig mange blocks her. Og så smadrer den. Sådan der. Så skal du bare samle alle de her blocks op, makker. Og det samme gør vi herover. Hej, Victor. Ja, værsgo. Tag alle de blocks. Og grunden til, at jeg har givet dem alle de her blocks, det er fordi, der er en troll, som hedder Shuffle the Player's Inventory. Og den kommer vi til at bruge, mens de kæmper. Nu skal de kæmpe. Lige når de går i gang med at kæmpe med hinanden, ikke? Så bruger jeg den her command. Er I klar? Shuffle inventory. Sådan der. Og Shuffle inventory. Prøv at se, de har 2 blocks i hånden, og en blok på hovedet. Hvorfor er det her sådan, Victor, du skal tage dit, nej, okay, han var langsom til at tage sin ene blok fra. Jeg kan lide det, dragkiller. Jeg tror ikke, han selv er gået i 5, så jeg tror ikke, han ved, hvad der foregår. Vi har Koal og dragkiller. Dragkiller, han ligner, jeg ved ikke hvad, og Koal har fuld diamond. Jeg tænker, den her ø, den er alt for stor til 2 folk. Så server, du må meget gerne shrink øen ned, så meget som du overhovedet kan. Nej. Han faldt. Nej, han faldt! Det vil sige, Koal vandt! Sådan! Dragkiller faldt simpelthen, fordi han stod helt herude. Tillykke, Koal! Du har lige vundet 1000 kroner. Er det ikke vildt? Jo, det er det da. Hvad skal du bruge 1000 kroner på? Jeg har i hvert fald tænkt mig at give 500 til Doxy. Det var sødt af dig. Har du én ting, du vil sige? Tak, Doxy.